Ej, YouTube. I dag vil jeg lave en Minecraft Let's Play. Helt selv. Nedim, han er her ikke, men jeg kan få med et par videoer. Okay. Vi starter bare med at skabe en ny verden. Vi kalder den Let's Play Minecraft. Ups. Hold lige shift den lidt for længe. Og let's, vi laver sådan her. Yes. Yep, der kom den. Så skal op. Vand. Ups. Skaffe noget wood. Jeg siger det på engelsk, de her ting, fordi i starten af spillet Minecraft var alt jo på engelsk. Inden der kom oversættelser. Så nogle gange siger jeg ting på engelsk. Ja. Oh, det er et stort træ. Så går jeg tage nogle af de her stykker. Jeg synes faktisk, det er rigtig fedt med træ på siden. Så er det lidt mere realistisk ud. Jeg har ikke lavet særskilt selv. Så ved I det. Bare når jeg downloader det. Okay, her. Yeah. Vi skal finde... Nå, det er en jungle. Så vi kan finde nogle for et sted. Ser jeg det ikke, så får vi sikkert nogle ting. Måske tror jeg bare, at jeg går op på sådan et stort træ, så bygger jeg næste, jeg kan bo. Jo. Det tror jeg, gør. Kom op på siden. Nej. Ups. Hvordan kan jeg komme op på det her træ? Åh, oh, jeg ringer. Kan vente. Yes. Sådan der. Kan vi lave en slags trappe her? Okay. Åh, oh, hvorfor skal jeg være så langt derop? Glem det. Jeg tror bare, jeg bliver ud fra den nu. Okay. Så. Her bor vi så. Til at starte på. Måske bliver vi her. Ja, vi skal godt være bange for ting, der spawner heroppe, og så spiders. Ellers skal det nok gå glat. Okay. Yes. Jeg burde lave en pøl eller sådan noget, så jeg kan springe ned. Måske der er noget.
indtil videre. Okay. Jeg burde have taget min den her. Det er byggebord med det. Crafting table. Kald det væk. Jeg burde tage det med. Og vent, og han var peaceful. Nej. Jeg synes ikke, jeg var ved at dø af hunger. Yes, tre stykker. Godt i det, mand. Eller de looter. Ikke looter. Dropper meget mere. Sådan der. Nu har vi bare to. Smart. Godt, hvor skal vi begynde at græde grav? Jo, helt tæt på. Nu gik jeg ind i derovre. Okay. Rigtig med den der. Sådan der. Nogle af jer begynder måske sådan lidt højere, så jeg mere plads til jeres mand her. Jeg har altid gjort det smalt for at spare på mit udstyr. Skaffe lidt til en ovn og lidt udstyr. Nu skal vi heldig at støtte noget jern. Tror jeg ikke, vi gør. Men jeg skal også fingre. Jo, der vil blive et mørkt her. Regions til. Åh, så er I godt derfor. Okay, jeg regner med, at I nok ikke kan se noget på videoen. Så jeg begynder lige at gå lidt opad nu. Så jeg kan huske, den er kompliceret bare, jeg har lavet op. Den er bare... Så skal jeg jo væk på den ned. Okay. Bygger lige en ovn. Yes. Fandt ikke noget kul, så... var det ikke noget træ. Vi får bare færdigt et stykke her. Så får vi lige 4 stykker torches, eller fakler. Så venter vi bare. Ikke en lille søster. Vente. Kan vi lige få os noget at spise? Ej, vil jeg spare på den. Men så går jeg ned på 4. Eller ikke 4. 6. Og der mangler 4. Nå, får man experience af det her. Så kommer vi til for mining, men det var det nye opdatering. Nå. Okay. Jeg skal nok mine lidt mere. Se om vi kan få fat i noget i jern.
Ej, nej, nu går det op, at jeg skal med. Jeg skal nemlig bygge en pickaxe, en sten pickaxe, en sten hakke, som det hedder. Okay, ja. Så vi ser, hvad den har her, så kan den bare blive for altid. Sådan der. Så kan vi tage det her. Fem pustede af tortis. Sådan der. Det er lige til, så jeg kan spore noget uventet. Jeg skal bruge den her trakke. Men sådan så har noget durability. Hvorfor snakker jeg helt sådan engelsk? Jeg snakker engelsk, men jeg kalder det noget på engelsk. Jeg skal bare ikke dø og miste det hele. Okay. Jeg mener resten af det i næste episode. Så vi ses en anden gang.